Flotte fyr, han hedder Mogens. Og Mogens, han er sådan en frækker fyr. Og han kan godt lide den her Erna. Ja, det kommer her. I må gerne bare synge med, hvis I kender den, ikke? Oh,
præsenterer jeg jeres værter. Da der er lidt tørt i aften, har vi valgt at åbne baren for jer. Den er dernede, og der er alt, hvad hjertet begærer. Eller rettere sagt, hvad duften kan rumme. Og nu vil jeg vide, toilettet er nede i kælderen, ikke udenfor, om bag containeren. Og nødudgangen, det er der, I kom ind. Vi skal bare lige åbne døren. Modsat. Ja. Det skal jeg nemlig. Men skal vi ikke lige give en kæmpe hånd til CD ICP-hold? Cherry Dreams! Kom på ICP! Tror på mig selv, slipper alting fri.
Fabian Fabian Funky, en ekstra hånd. Hold kæft for mig. Ja. Sej, mand. Ja. Jeg tror, vi skal have et par kommentarer fra dommerne. Der kommer lige en mikrofon flyvende ned til jer. Og jeg tænker, vi starter hos Peter. Der kommer en mikrofon lige der. Yes. Hvad siger du til det? Hallo? Ja, det er godt. Jamen altså, nu har jeg jo altid været en rigtig, rigtig stor fan af sorte kjoler med hvide prikker. Og jeg synes, det var super funky og rigtig stramt udført. Jeg ved ikke, der var jo faktisk en del modulationer her. Jeg ved ikke, om den der variant tonarts modulation, Jens, det kan du nok sige noget mere om. Men jeg synes, det var meget, meget elegant udført med de der 7/8 dele til 4/4 dele der i introen. Meget, meget... Det er meget, meget fint udført. Jeg var faktisk rigtig glad. Måske skulle man arbejde lidt med de her korstemmer i det der C-stykke. Og lige en lille hurtig kommentar fra Denise. Kunne du lige, hvad du hørte? En lille hurtig kommentar. Yeah. Jeg synes faktisk, I var skide cool. Jeg synes, at det emne, I har taget op, og den måde, I har taget det op på, er visse sejt et eller andet sted. Fordi papper en mand tager sig lækker ud i sådan en grim kjole. Altså, kom en lille hurtig kommentar. Jeg synes, I var skide sejt. Og ja, der var lige et sted, når I synger sammen, der er jeg ikke helt fan, men jeg kan godt lide jer især. Men du ser jo godt ud, Jacob. Det gør du. Jamen, Jacob, du er jo fuldstændig vidunderlig, den der. Altså, det er jo så ikke til at stå for. Jeg synes, vi skulle med og optage dem til næste teoriteam, så tror jeg, det bliver rigtig hyggeligt. Ej, hold nu kæft, I satte baren virkelig højt i aften. Altså, jeg havde meget, meget store forventninger til jer, men hold nu op. Altså, der bliver der noget at køre efter her. I startede på et meget, meget højt niveau. Det synes jeg er mega fedt. Og hold nu op, Ditte. Det var så fedt at få den der marimba ind over. Jeps, hvor var det fedt. Det var super sejt. Så jeg synes, vi er kommet helt vildt godt i gang her. Ja, giv en ekstra hånd på vej ud. Woo! Oh.
Giv en kæmpe hånd. Vi skal da igen have nogle kommentarer fra dommerne. Og jeg tænker, vi starter hos Jens. Helt ud, hurtig kommentar. Hvad synes du? Jamen, jeg er simpelthen skide godt underholdt en gang til her. Det er rigtig fedt. Det er catchy, og det er alt muligt. Det er rigtig godt. Jeg synes måske det der sexstrik, jeg synes ikke rigtig helt holdt på det der traktorskift der. Jeg synes ikke, det er rigtig fedt. Det er ikke sådan helt indskrevet for mig. Og så har jeg altså lidt et problem med at finde ud af, hvad er egentlig tænkt med det her? Ja, så det er jo lige det. Det er vi sådan en lille smule... Lidt dating. Ja, okay. Det er tænkt. Ja, okay. Godt. Det siger vi. Det er sådan en krav. Så ved jeg det fremover. Det er godt. Nå, men rigtig catchy og rigtig fedt, det synes jeg. Virkelig super. Og han får det flot start og humor. Det var rigtig fedt. Det. Så er det guitarister fremme i guldjakkerne. Det er skide godt. Ja, det ser godt super godt ud. Ja, det ser skide godt ud. Det er rigtig sejt. Så, jeg sender den ned. Kom hæse stemme igen. Jeg synes faktisk, det var super fed energi, og det kunne jeg rigtig godt lide. Der var lige nogle enkelte steder, hvor jeg synes, det var sådan voldsomt ræk, må jeg så lige sige. Og det lavede en lille smule, jeg havde meget svært at fange, hvad emnet egentlig var, hvad tabuet egentlig var. Enormt. Først 2 minutter inden i, der forstod jeg rent faktisk, at jeg siger kærlighed, for jeg kan ikke høre teksten for musik. Og det er jo super lovligt. Lille kort kommentar. Ja, meget kort. Jamen, skidt med teksten. Jeg synes, melodien var fed. Ja. Jeg har altid rigtig godt kunne lide både rockballader og sådan noget hamsterrock. Jeg kombinerer det helt perfekt. Og modsat Jens, så kunne jeg godt høre, jeg kunne godt lide, at man kunne høre det der rytme skift der. Det var også lige lidt tungt, men jeg kunne meget lunde mig. Yes. Ja. Skud godt. Når du i min
min hånd kalder alle mig Gud. Der er ingen nåde, når først jeg går i gang. Du er min et og alt. Du er min. Selfie stang. Er det virkelig den, du har gemt mellem benene? Jeg er blevet for han er kun en follower mere hund. Så hvem er der, så er vi på trip, men det er ganske mindst. Han er på flyen af mig, han er gej. Giv ham en like, for han er kun en follower mere. Han er der, hvor det sker. Så er vi på trip, men det er ganske mindst. Til højre, det er der, hvor jeg hører til. Pia, Pia,
vanille. Jeg vil hellere have sovs med persille. Thank you.
Hej, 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 hej. Giv en kæmpe hånd til ITP TCK. Op fra de fede! Vi skal lige have nogle kommentarer. Skal vi ikke starte med Denise? Jeg tror ikke, hun har startet endnu, eller? Ja. Jeg har lige gjort. Jeg synes, det var det bedste indtil videre. Klar. Ingen tvivl. Du kan totalt fed stil. Din vokal er top nice. Og din attitude, den rocker det der så hårdt. Det var så godt. Det var så godt. Ja, en meget, meget, meget god vokal der. Altså, vi diskuterede Jens og jeg før om, om to modulationer ikke var lidt for meget. Men altså, jeg synes, så kan man lige så godt gå til ekstremer, og så tage tre, og når det så lyder godt en dag i den tredje, jeg synes faktisk, det holder. Ja, jeg er fuldstændig enig. Altså, der går jo lop om top i den til sidst. Vi kunne have taget 5 etager mere, hvis I lige kunne holde til det, ikke? Og det er sgu meget fedt. Jeg synes, der er fed performance og ud over scenekanten her. Jeg synes, det er rigtig catchy, og jeg synes, det er ret fedt omkvæd, I kører her. Det synes jeg virkelig. Og nogle dejlige korsil, vil jeg gerne lige have lov at fremhæve. Yes, det var rigtig godt. Tak for det. Mange tak. Jeg fik lige at vide, at I vil tage 2 modulationer mere, hvis I stemmer på. Skal I spille ikke? Giv mig en kæmpe hold! Giv en kæmpe hold til ITP nu ved hvem! Noget en rigtig kvinde skal have. De klæder mig af og på. Hvorfor skal folk altid misforstå? Men når jeg bærer en babysæl, er dagen
og min hvide chinchilla. På super god vokal. Jeg synes, det var et meget, meget ambitiøst niveau for spring mellem de forskellige stykker her. Specielt den springmodulation til sidst. Meget overraskende. Meget fint lavet. Og man kunne blive lidt forelsket i pigerne. Det blev jeg virkelig. Super soft voice. Så dejligt. Så dejligt. Og jeg elskede de der transitions, der var jeres skift. De gjorde mig blød i knæene. Jeg elskede det. Hvordan? Det er sgu meget sjovt, du siger det, Elise, fordi jeg sidder her og bliver forelsket i drengene. Jeg synes, der er virkelig lækkerhed på scenen. Altså, jeg er også forelsket i pigerne. Jeg synes, det er virkelig total lækkerhed. Jeg elskede den der lumre stemning, I startede op med der. Den var virkelig dejlig. Pornosaks, ja, og flyve rundt. Yes, det er lige sådan, det skal være. Mega lækkert. Tak for det. Sådan. Giv mig en kæmpe hånd. Skov, glimt af øllet.
som du ved, hvor bajerne står. Luft af grill i min bakke. Du er min sommermad. Ja, yeah! Du gør mig bajer glad. Mad på boller, is på pind. Sommerdrinks i solskin.
cykler med, hvad andre tænker. For mig har du værdi. Tager jeg lidt mere fri og gør, hvad jeg vil. Har mod til at være mig selv. Det der skal til. Stå ved mig selv, tro på mig selv. Sætter alting fri. Jeg er ligeglad med, hvad andre tænker.
så er vi jo tilbage igen. Og jeg har sådan en meget, meget fin konvolut her. Oh. Men jeg synes lige, I skal give Disneybandet en ekstra hånd. Luft dem teltet! De kan eddermame finde ud af at fyre op for en fest. Det hedder vi med dig. Det er min søster. Ja, søster. Vi vil faktisk rigtig gerne have, at de tre ITP-hold, der har været i finalen, de kommer op på scenen og står. Vi vil rigtig gerne have, at I gør. ITP-penis! Og ITP Fat & Funky. Og ITP Tisco. Så I kommer lige herop på scenen. Kom hid. Kom hid. Fordi det er nu. Det sker. Det er nu, det sker. Det vi alle har ventet på. Det er nu, vi skal finde vinderen. Vinderen er Melodi Grand Prix 2015. Jeg tror, vi har tissekonen på stenen. Tissekonen klar. Fab & Funky. Hvor har vi jer? ITP Penis. Og det kommer til at foregå på den her måde, at vi råber tredjepladsen op først. Og så råber vi vinderne op bagefter. Så dem, der ikke bliver nævnt, er selvfølgelig andenpladsen. Det er sådan, vi gør det. Hvem tror I, der vinder? Har vi alle ITP hold klar? Er jeg alle sammen? Er alle sammen klar? Okay. Tredjepladsen går til. IT Penis. Giv en kæmpe hånd til ITP Penis! Og I får lige nogle lækre, lækre gaver. Så er der gaver. Giv mig en kæmpe hånd. Der er lækkerier i den kurv der, hva'? Men jeg tror, der er kondomer i gaven. Nu kommer vi jo til det, som er vildt spændende. Jeg glæder mig. Okay. Det navn, vi siger nu, er førstepladsen. Så det navn, vi ikke siger, er andenpladsen. Er andenpladsen. Kan vi ikke få en trommevivl? Bare publikum. Alle sammen! Vinderen er Melodi Grand Prix 2015 er ITP Tisco! Ja! We'll be right back.
Den her gik ud til ITPD og Dorte. Dorte, vi ved, du er derude. ITP sej i hjertet.